Rikke, det er hundekoldt, og der er masser af sne. Og løverne kommer fra Afrika, men alligevel er de ude. Fryser de ikke? Altså, løven er et dyr, som godt kan tåle en hel del kulde. Så de fryser ikke, og de synes, det er sjovt at komme ud en dejlig dag med høj solskin og tyk lag sne, som de kan lege i. Så synes de, det er vældig. Men altså, det er klart, at det er så koldt, at de lægger sig ikke ned og slår og slapper af, som de normalt gør. Så det er jo påvirket i et eller andet omfang af kulde. Men man skal også være klar over, at løven er et dyr, som indtil for nylig har levet i områder, hvor det kunne blive rigtig koldt. Indtil for nogle få tusind år siden levede de højt op på Balkan her i Europa, og har der jo af og til stødt på vinter. Og ligeledes i det nordlige Afrika, i Marokko og Algeriet, der har berberløven levet helt op i nærheden af snegrænsen i bjergene der. Så det er et dyr, som godt kan tåle en del kulde, men ikke på samme måde som tempererede og arktiske dyr, er den jo ikke tilpasset egentlig vintervejr. Får vores løver så vinterpels, ligesom andre dyr, der får vinterpels? Altså, vi kan ikke umiddelbart se, at de sætter en tykkere pels, men der er ingen tvivl om, at der er en vis grad af underuldsdannelse på dem om vinteren, så de er i stand til at få en lidt tykkere pels, ja. Nu er det jo ikke længe siden, at vejret har set sådan her ud i Danmark. Og så længe det ser sådan ud, kommer løverne nu ikke ud i det store anlæg, men må nøjes med den noget mindre udestue, som vi kalder den i Givskud Zoo. For så længe der ligger snedriver op ad hegnet, og eltråden er overdækket med sne, står det store anlæg tomt. Ikke fordi de kan forsere de to sikkerhedshegn, men der er jo ingen grund til at friste de frostsikre løver, eller give dem gode idéer, vel?